Ja, goddag. Så er jeg kommet ud i skoven. Jeg har taget noget af det mest avancerede kameraudstyr med, man kan forestille sig. Det er i form af dette pragtstykke, som jeg fandt i Storskrald. Lige som jeg skulle til at åbne låget til containeren, der poppede han op som en trold af en æsk med favnen fuld af blomster. Og det fik vi begge to et vældig chok over. Men han er en lille smule brugt, men han kan stadigvæk en hel del af de funktioner, som vi har brug for i dag, hvor jeg sådan ligesom skal forklare lidt om det der fænomen med tree hugging. Men det kommer jeg lige lidt nærmere ind på. Nu vil jeg sådan overlade kameraet her til mit udstyr, og det gør vi lige sådan her. Så er det sådan, når man sådan er kommet ud i skoven, og jeg er jo så heldig med mit nye kameraudstyr, så jeg kan få lov at gestikulere lidt mere, end jeg synes, jeg har oplevet hidtil, når jeg selv skulle filme. Men mit avancerede kameraudstyr kan, som sagt, alverdens ting. Det er blandt andet stemmestyret. Prøv lige at tage den fra fugleperspektiv, Michael. Det er godt, ja. Se der, og fra perspektiv. Simpelthen. Yes, nu skal du ikke komme til skade. Og bare op i almindelig stilling igen. Den kan også køre fra side til side, men det er sådan lidt, om det er nødvendigt også. Altså, men nu fokuserer vi lige lidt her, og det her med udstyr, det har stærke arme og kører godt. Så, men tilbage til naturen. Man må ligesom finde ned i sig selv, helt ned i føren. Og så er det, at man skal udvælge sig et træ. Det er sådan et træ der, det som det her, og det står ude i naturen. Og nu har vi advaret den her om, at vi kom og forberedte den på, at vi vil filme. Og man skal være forsigtig, når man udvælger sig sådan nogle træer. Altså i disse coronatider, hvor vi ikke kan komme til at kramme hinanden på samme måde, som vi ville ønske, vi kunne, så må vi ty til noget andet. Og der er det jo så, at tree hugging, det lige kommer ind i billedet. Det er en aktivitet, som mange holder af. Der er også en del, der ikke kender til den og undervurderer den ganske særligt. Goddag, de unge herovre. Goddag. Men man skal reservere et træ. Jeg har i dette tilfælde sat en lille sadel på dette træ for et par dage siden, som jeg just har pillet ned. Men det betyder ligesom, at dette træ er reserveret til mig, så jeg ved, at der ikke er andre, der har været henne og røre ved mit træ. Og sådan kan man således gøre, og hvis man har et stykke kameraudstyr, som er holdbart nok til at kan stå i et par dage og ligesom at overvåge træet, så kan det også være en vej. Men det er sjældent, at udstyret er bygget til det. Men tilbage til træet. Når man så ser sådan et træ, og man ikke har advaret det i forvejen, som vi har her, så er det vigtigt, at man nærmer sig forsigtigt. Ganske forsigtigt. Det er noget med, at træet det må ikke blive forskrækket. De kan ikke reagere ligesom dyr, bare med at rende væk, hvis det er, de bliver forskrækket. Så derfor så er det vigtigt, at man er forsigtig, og måske taler lidt sødt til træet. Det vil jeg prøve at demonstrere her. Hej med dig, hej lille ven. Hvad så? Går det godt? Nu rører jeg ved dig. Er du klar? Sådan der. Ja. Og så kan man sådan ligesom stå her og et øjeblik sådan lige at forbinde sig lidt med træet. Og det ser heller ikke så mistænksom ud, hvis der var nogen, der skulle gå forbi, hvis man ellers husker lige at smile og nikke til dem. Men man må ikke stå og se alt for forpust ud, når man står sådan her. Men når man så har fået den forbindelse der, så kan man godt sådan begynde at lægge ind til et kram. Og her, hvis du lige kommer en lille smule tættere på, kan du det der? Prøv at se, for der er nemlig et par snegle. Dem skal man passe på, man ikke lige får ind i munden eller næsen eller ørerne, når man sådan lige... Man skal lige tjekke, om der kan være en bænkebider, eller om man kunne få en pind i øret. Det skal man altid lige holde øje med. Og så når man så nærmer sig, så hvis man nu har sådan lidt tyk mave, ligesom jeg har her,
Ja, og man er, det kan blive lidt svært. Og det kan også se lidt mistænksom ud, hvis andre ikke kender til fænomenet her endnu. Men kan man komme til det, så er det altså vigtigt, at man sådan ligesom også prøver at nyde det lidt. Altså sådan lige komme ind i det. Sådan helt ind i sjælen. Det her, det er rart da. Det var så godt. Men hvis nu man har problemer med sådan ligesom, og man er lidt bange for de snegle og bænkebider, og man heller ikke vil være for mistænksom i sit nabolag, så kan man tage en anden strategi, hvor man også igen er på afstand af træet, og så i stedet for at nærme sig med front, hvilket for dyr for eksempel kan være truende, det kan det måske også for et træ, så kan man ligesom vende bagdelen til, og så sådan helt med sit kropssprog signalere, at man ikke er ude på angreb. Og her er det igen heldigt, at dyr og træer, de ikke reagerer ens i sådan en situation. Men det kan altså med træer godt lade sig gøre. Og så kan man sådan lidt så forsigtigt sådan lige læne sig. Og her er det igen også vigtigt, hvis der kommer nogen forbi, at man lige nikker. Og sådan, men det ser heller ikke helt så mistænksom ud. Og godt sådan lige putte hænderne lidt i lommen. Ja. Så, men det var lige lidt om treehugging her for i dag. Men jeg håber, I kommer ud og nyder vejret og naturen og det hele. Og jeg tror, at mit kameraudstyr, det trænger til en lille pause. Jeg synes, det begynder at ryste lidt i stativet. Men vi siger tak.